Vi valgte OkoCloud hos os her som bilforhandler, fordi det har en stor sikkerhed for vores biler, både inde samt ude på alle vores lokationer. Da vi skulle ud og vælge et nyt videosystem, valgte vi OkoCloud, fordi vi så en stor fremtidssikring i produktet. Det er lave vedligeholdelsesomkostninger, både software- og hardwaremæssigt, og det var en rigtig billig løsning i henhold til indkøb. Vi kan i øvrigt se alle vores optagelser på både en smartphone og en tablet, og vi kan se vores dokumentation af bilerne, der kører ind og ud af værkstedet som ren sikkerhed. Med OkoCloud har vi den fordel, at vi får en professionel rådgivning og installering, en cloud-baseret løsning, hvor vi har alle vores backup-filer og en automatisk nummerpladegenkendelse. Med OkoCloud-løsningen skal du ikke ud og investere i dyre opgraderingsløsninger, og du har et lavt strømforbrug. Herefter betaler jeg kun for de kameraer, jeg har opkoblet til systemet. Jeg kan varmt anbefale OkoCloud til fremtidige kunder, da det har været en fantastisk løsning for vores forretning her i Cooper Seat Birkerød.